Hej. I denne video skal vi se på, hvordan vi logger ind på Office 365 intranettet. Til at starte med skal I op på den fane, der hedder Kursist Intranet, og bagefter trykker I på link til intranet 365. Herefter skal I logge ind med jeres Unilogin, som er I modtaget på sms. Har I ikke modtaget et endnu, skal I kontakte skolen. Du får først et Unilogin 14 dage inden studiestart, og når du bliver sat på et hold og betalt. Når I så har skrevet Unilogin, skal I derefter skrive @vuclymby.dk, da dette er jeres mailadresse, som I bruger til at kommunikere igennem skolen med. Du er nu logget ind på intranettet. Se mere i næste video, hvor vi forklarer, hvilke muligheder der er at tilgå herfra.